er vi igen taget til søs, men den her gang der er det ikke for at fiske. Jeg har allieret mig med en fisker inde i Skarsvåg, og jeg har fået ham til at sejle ud til et meget, meget specielt sted herude på Magøjer. Vi skal nemlig en tur til Hornvika. Alle, der ville besøge Nordkap før 1956, hvor grusvejen over Magøjer blev anlagt, kom hertil via søvejen. Bådbroen er ikke meget værd mere, så vi bliver sejlet det sidste stykke med robåd. I gamle dage var det primært konger og andre prominente, der kom hertil, blandt andet den svenske konge, der var her i 1873, og kongen af Thailand i 1907. De blev sat i land her ved Hornvika og gik herfra 307 meter op til selve Nordkapsplateauet. Vi vil gøre nøjagtigt det samme. Hornvika er et ubeskriveligt sted. Det gamle røde hus og den faldefærdige anløbsbro er et stykke historie. Man mærker atmosfæren her i samme øjeblik, som man træder i land. I aften, hvor vi virkelig mærker det historiske vingesus, er det helt oplagt at skrive i den norske turistforeningens lille bog. Jeg håber inderligt, at når du planlægger din tur til Nordkap, at du sætter noget tid af til de her ekstra oplevelser, der er ude på Magøjer. Det er utrolig langt at køre bare for at i gåseøjne tage et billede ude ved globussen, når nu der er så meget at se herude. Det her sted, det er fuldstændig unikt, ubeskriveligt. Vi sidder lige nu og kigger ud over det der gamle faldefærdige hus og den gamle anløbsbro. Og det er et meget, meget specielt sted, det her. Meget speciel stemning. Og så har I øvrigt, ja, ro og fred. Mia og Mathias klarer turen utrolig fint. De begynder at have en vis erfaring, og så synes de frem for alt, det er sjovt. Juni, hvad kan man opleve herude på Nordkapsplateauet? Der har du for eksempel, du kan gå og spise i Kompasset, som er en restaurant. Der har de buffé, og de har à la carte, og du kan gå ned i grotta, og på vei ned så er det postkontor. Så der man kan få stempel av postkortene sine, så lenge man har frimerke på. Det er et thai-museum, som er fra da den thailandske kongen var på besøk her. Det er grotta, hvor du kan drikke nordnorske drinker. Det er en veldig flott souvenirbutikk, som er veldig stor, og har forskjellige filmer og troll, veldig mye troll, og pels og litt forskjellig lokalt fra Honningsvåg og Magerøya. Eller så kan man jo også gifte seg her. Det er et kapell nede på veien ned til grotta, som det er, tilhører ingen religion, så hvem som helst kan gifte seg der, så lenge de har en som gjør det for seg. Jeg liker utsikten. Jeg liker å være ute her, selv om det er kaldt. For det er fantastisk vakkert, og man kan se mot Knivflåten, som er det ekte nordligste punktet. Og så kan man se havet, og man kan se fiskebåtene, og man kan se cruiseskipene. Selvfølgelig skal man heroppe på Nordkapsplateauet og have taget det helt klassiske billede op ved globussen. Det markerer for rigtig mange afslutningen på deres rejse, og det markerer også afslutningen for vores.